alle sammen, det er den mandiel her, og så er jeg selvfølgelig også med. Vi skal spille lidt mere Insomnia i dag. Yeah. Og ja, det kan Sakke lige fortælle. Skal jeg afbryde dig? Okay, nej, det gør du, ja. Okay. Siden sidst fandt vi hen til Intersection 2, og vi har fået en lille smule ressourcer igen. Der er noget kul dernede, vi har minet en lille smule af, så vi har torches nu, så vi kan se ting. Og ja, vi har fundet ud af, hvor det er, vi skal hen af. Vi skal hen mod det her Ninja Academy. Det lyder pivfrægt. Ja, der skal altså findes noget pinkwood, og sådan er det bare. Et akademi, hvor jeg er stensikkert ikke velkommen. Jo, og måske med at falde ned og dø i skjul, det kan jeg måske godt. Det er måske det mest ninja-agtige, jeg kan. Det kan være, vi kan blive usynlige i handen. Nå ja, det kunne selvfølgelig være. Oho. Har du smugkigget på nogle videoer om den her? Ingenting. Nå, okay. Det lød lige sådan. Ja, det magter vi ikke vel. Ej. Jo. Ja, det der med at læse, det er overvurderet. Nu, okay, vi har så fået Jump Boost 4. Hold da op, jamen det er det rigtigt. Okay. Og en creeper. Oh no. Og de kommer op for det hul der. Jeg synes ikke, det tegner godt. Ikke rigtigt, vel? Nej. Det synes jeg er meget fancy, det der. Så jeg er fan af bare, vi kan bare hoppe. Okay, kan vi? Hvad står der her? Pay attention to your surroundings. Ui, der kommer en i med. Var det skelet? En creeper. Ja. Pas på. Ej, jeg troede lige, det var en panda, der faldt ned, men det var en skelet i noget sjovt tøj. Ingen panda. Nej, desværre. Okay, sådan der. Nu har jeg også brugt 10 minutter for at blokke den af. Det var flot. Jamen det, jeg synes jeg er fremragende. Okay, pay attention to the surroundings. Okay. Ups. Der var en creeper. Ja. Det var pay attention, det der. Det var det. Vi skal jo bare ned af. Oj. Oh, var det dig, der slog mig? Det var det. Jeg skulle lige mine spore. Og jeg har igen ikke fået en hakke med. Nå, men det er godt. Det kan du klare. Okay, klar. Hvor? Ninja trick. Det var ninja. Det tror jeg vist nok. Nu er der flere af de der pandaer. Åh, det er dem, der er ninjaerne. Panda ninjaer. Nej, ikke panda ninjaerne. Alt andet end dem. Hvordan tirsdagen er den? Det er ikke en tripwire tirsdag. Okay, der er en ninja hat til dig, hvis du vil have sådan en. Yes! Og ninja hat. Du kan bare snuppe det helt hos dig. Jeg snupper pilen. Skal du snuppe resten? Tager lige den bue der. Og det sværet, det er rimelig godt mod skeletons, zombies og sådan noget. Den napper jeg da lige. Det lyder godt enchant. Jeg er blevet noget med, så hvis det er. Du skal have brugt det. Yes. Slå med den her, det her nye fine svær. Ja. Okay, vi kan op ned vand, men det går sikkert galt, ikke? Jo. Altså, vi går op helt derned. Skal vi gøre det? Det var modigt. Ja, du kender mig. Dumt, men modigt. Okay, jeg kommer ned. Det er livet farligt. Og der hopper lige ind i en creeper. Ja, okay, jeg hopper bare her. Eller, jeg står bare og bliver sprunget lige i face. Det er det, jeg kalder hoppe, åbenbart. Hvilket hop. Ja. Gå nu væk, pandaer. Jeg kan godt lide pandaer, men det er jo en dum panda, de der. Og det er dig, der er der. Okay. Kom her, panda. Panda. Og man lige en zombie flyvende. Der er godt nok knockback på det, svær. Nå, kun knockback 1. Jeg prøver bare at hoppe væk fra dem. Jeg kan godt lide, at man kan hoppe så meget. Det synes jeg er rimelig nice. Ja, det er jeg også rimelig fan af. Så lige op i træet. Whoop. Lige ned igen. Lige skyde med den her. Åh, der er også mega knockback på den her bue. Det havde jeg slet ikke set. Hurra. Åh, nej, jeg kom til at hoppe. Så røg bilen totalt ved siden af. Skyder bare zombierne over til dig. Det er så flink jeg er, nemlig. Det er noget af en gave. Det må man sige. Creeper, du forsvinder. Oj. Kom her. Yes. Der var sådan et lag spike, og så samtidig med at jeg slog med det der svær, så fløj den der creeper bare helvede til. Den fløj bare derudad. Okay, hvad? Se, der er noget dernede af, nede til venstre, ikke? Ui, jeg tror det er den vej vi skal. Ja, det ser rimelig fancy ud. Det er lidt kaotisk start, men det går meget godt. Ja, det er ikke godt til at dø nu. Nej. Men der er meget glowstone, der er dejligt lyst op det område.
Hvorfor kan jeg ikke sætte en torch i træet? Du kan ikke sætte torches på leaves. Nå. Bum, bum, hva? Ja, bum, bum. Der var lige noget, der sprang i luften bag dig der. Ja, lige en lille creeper der. Lige en lille creeper, ja. Næsten planlagt, så det gik godt. Der er nogle sko deroppe. Hvor? Nå, der. Kul sko. Sneaky beaky, er der lige et hul noget der? Der er noget bag mig. Nej, okay. Hvad er det for testen? Bare golden boots. Fætterforning. Der er en fætterforning 4 på. Nice. Jeg har jo ikke noget anledning, men lad. Skal ikke bare komme tilbage og tage den på et tidspunkt? Jo, det er måske derfor, de har efterladt de sko der. Der man lige kan smide dem på. Ja, det er det nok. Okay, vi falder bare ned i bag, så vi burde ikke. Og hvad er det? Det er sådan en lille by igen. Ja, det ser godt nok fancy ud, det her. Hvad tror du, de der ting oppe i luften, tror du, det er det gasborners? Nej, det ved jeg ikke. Det vil ikke undre mig i hvert fald, lad mig sige sådan. Åh, der var et hul. Ja, pas på de huller der. Huha. Okay, nu er der sådan en panda dernede. Ja, han er en ikke panda. Hvad hedder den? Fallen Ninja. Og der er et, hvad hedder et anvil her? Nice. Hvor? Lige heroppe. Huha. Så er der en fin bog, der står der måske i den bog. Det er jo en ninja stige, det der. Ja. This little mock-up of a town is the last part of your path to becoming a ninja. Så behøver jeg ikke at læse mere. Vi er tæt på. vi kan også godt se. Hvad har du for nogle sko? Jeg har nogle fine læderfutter på. Med noget protection 2 og fire protection og unbreaking. Kan du høre de fine lædersutter derinde til mig? Ja. Så kan jeg lige smide noget fin fætterhorning på. Samler jeg dem op. De står de er lige foran dig. Jeg skulle lige tage et lille skridt. Skal jeg bruge 13 level? Er du level 13? Jeg er level 28. Jamen, så kan du lige selv gøre det. Det synes jeg da. Ja, det er ikke en god service, men sådan er det. Så vil jeg gerne have ninja sko. Jeg prøver lige at gå længere ned i den her bygning. Åh nej, det koster meget mere, det gider jeg ikke. Jeg vil give dem navn. Der. Kan jeg reparere med lidt læder her? Too expensive. Det er godt nok dyrt at reparere dem med læder. Hold da. Ja, det bliver lidt lækre 1,8. Ja, det gør det. Og du er helt dernede. Hov, jeg dør. Ui. Og det var dig. Der kom der lige en faldende der. Virkelig langt. Det kunne man. Det er det fætterforning der, altså. Ja, der kommer lige et hov, og så. Ja. Der er et Witherskeleton nu her. Og Fallen Sensei, tror jeg, den hed. Ja, han er Fallen, det er helt rigtigt. Sådan er det, han er. Diamond Boots her. Nej, det er ærgerligt, vi ikke fandt dem noget før, så. Ja, det er ikke så godt. Kunne vi lige have smidt noget fætterforning derpå. Sådan er det. Vi skal jo ikke derned, skal vi det? Nej. Jeg tager lige de her boots med, og så de her potions. Ja. Sådan. Hvad er det for? Der er et eller andet, der generer mine FPS hernede. Ja, min voldsomt har meget. Sådan voldsomt godt. Ui, det er værd, at du skal prøve at sætte render det sådan lidt ned. Det er værd, det hjælper. Ja, det kan vi da lige prøve. Lad os se en gang. Prøv at sætte den til 6. Se om det hjælper. Ja, det hjælper lidt. Fint. Nå, skal vi se, om vi kommer op herfra? Ja, vi skal jo bare lave noget parkour her, som vi ved, vi begge to er gode til, så det burde jo ikke blive noget problem. Nej, det er du helt ret i. Ellers så har vi jo fætterfordelen, så. Det er det. Jamen, jeg håber, I er spændte derude, fordi lige nu kommer det til at gå 30 minutter, hvor jeg prøver at hoppe op i de her. 20 timers parkour. Ja. Og så spiller vi Epic Sax Guy. Så er I skram for livet. Okay. Jo, det går da godt, det der. Ja, lige nu går det meget godt. Men jeg er bedre til at falde ned. D'er og her. Sådan, D'er. Oh, like a pro. Sådan. Hvilken boss. Okay. Det her, det ser altså ikke godt ud. Nej, der er et skilt. Checkpoint. Checkpoint! Tryk på checkpointet. Sådan. Jeg fik trykket, og hvor er det nu, jeg kommer tilbage henne? Det må være herovre. Det må være den første herovre, eller sådan noget, ikke? Jo. Ninja Academy.
Det er lige præcis det der. Og nu kan man bare hoppe rundt på tagene. Ikke med dig, ninja. Kæmpe stor fan af det her. Ja, jeg synes også, det er meget skægt. Okay. Hurra. Ja. Jeg vil et sted at spise min bøf. Herovre er her, jeg spiser min bøf. Har jeg besluttet mig for. Jeg bliver tyret rundt om og tilbage af samtlige creeper i verden, altså. Hold da. Ja, det er mange. Det tør siges. Og nu er der sådan en witch. Oh no. Altså det her sted, ikke? Ups. Min computer kan ikke lide det her sted. Nej. Min er heller ikke sådan en voldsomt stor fan. Bum. Det må også være varme. Det er varmen, ja. Det er det, det er. Det er min computer, så er det ikke særlig fan af. Nej, det er alt for varmt. Jeg sidder også bare og kampsveder. Det er lidt detaljer. Hvordan kommer jeg ind i? Det var ikke en torch. Hvad er det her? Jeg gider ikke komme ind i den her bygning. Altså, det er en dårlig bygning. Der må der være et eller andet sted, hvor jeg kan stå og slappe af. Der er bare ingen steder. Jeg løber, løber, løber. Ja, sådan er det også. Det er ikke sådan, når man er en ninja. Øj, hvad er det her navn på den her bue? Den er også en sejt navn. Nå, hvad hedder den der? Preben? Ikke Preben. Så er jeg ikke imponeret. Noget med splitter og flame. Psst. Det er, hvad jeg har at sige til det. Okay. Indtil videre overlever jeg. Nej, væk, væk. Hvor? Og hvad jeg fik sagt, det for tidligt. Det skal man passe på med, det der med jinx det. Ja, okay. Jeg har ingen ensom over, at jeg skal hen lige nu. Der er virkelig også mange bygninger her. Øj, nej, ikke en af de Witter-skeleton-fyre der. Nej, dem skal vi ikke nyde noget af. Det skal vi altså ikke. Nej, de må gerne blive væk. Der er vi altså de nye ninja i town her. Det synes jeg også. De behøver ikke komme og blære sig med alle deres smarte ninja-tricks. Jeg har fundet noget, jeg synes, der er så lidt mærkeligt. Der er ikke nogen blocks. Jeg har nogle blocks. Fantastisk. Kan jeg lige blokke af her? Så er der en fint. Og så kan jeg kigge den kiste der. Hvad er der der? Merciless Saber. Powerful Magic Item. Den tager vi lige med. Og så er der en Mithril Chestplate. Er det ikke så god? Og en ninja hat. Ny ninja hat. Og en emerald. Det er sådan en potion sted, det her. Så er det en emerald med. Det giver mig gode potions. Hold da op. Og der er sådan et derovre. Okay, så længere frem er der en lidt større bygning. Sådan en fængslagtig bygning. Nu prøver vi altså lige. Nej, ikke du vil, der skal tage. Det går galt. Det går altså mega galt nu, Valien. Det tror jeg snart. Jeg sidder bare her og kamp, sveder og alt muligt andet. Godt. Okay, jeg må lige være død. Var der ikke noget uld i noget af det her? Nej, ikke en spider. Ind i bygningen. En indianbrud her. Golden apples, det er en god ting. Regeneration heller ikke dårligt. Speed jump haste, det er kun gode potions der lige pludselig. Tekst 3. Jamen den der. Yes! Okay, nu kan vi bare bruge den der anode igen. Jeg er en lille bitte smule safe her lige nu. Så jeg kan godt lige stå og spise en bøf. Og jeg vil lige få en lille hopper. Hvad er det for nogle fine ninja boots, de her? Er der noget andet godt og lækkert hernede? Nej, det tror jeg ikke. Der er en tårn derovre. Det er måske derovre, du er. Jeg står. Var det ikke bare det at komme ind? Jo, det er det, vi kom ind. Psh. Ja, så er det ikke der. Eller det er faktisk lidt tvivl om det er. Var det det? Det går bare, det er det. Jeg kan ikke helt finde rundt lige nu. Det hele ligner hinanden. Noget, der lige er spawning, eller det tror jeg ikke, det der er noget, der kom de fra. Ikke spider. Væk med dig, lille zombie. Så er jeg ikke helt sikker på, hvor der vi skal hen af. Nej, jeg synes også, det er lidt af en gåde, det her.
Der er en bygning lidt længere fremme. Hvad gør den her? Den giver speed, den her. Så er du lige sådan en der, og... Ej, det var dumt, det der. Der er 20, altså bare en regeneration potion lige ned på en tom. Åh oh, ja. Var det en flink zombie siden, at det, den skulle have det? Ja, umiddelbart, altså. Der er lige en gave der. Ej, jeg kigger på en enderman. Det håber jeg virkelig ikke. Hvad laver I, spider? Hvorfor er I så vilde med mig? Jeg har da ikke gjort noget for, at I skal kunne lide mig. Stemt ikke, synes jeg. Gjort alt, for de skal have dig. Ja. Ej, please. Det var ikke testen. Øj, det var jo... Det var også lidt ninja, det der. Alt andet end testen fik den sprunget i luften. Åh, oh, ja, det er ret ninja, faktisk. Nej, det var slet ikke ninja. Det var slet ikke ninja. Det var... Nej. Gå væk. Jeg har en bucket of water. Kom. Vi laver lige vores egen sø hernede. Kom. Sådan der. Se. Hvad har vi her? Ninja pants, simpelthen. Oh. Tainted katana. Lad os se, hvis jeg nu lige tager dine ninja pants på her. Åh oh, nej, mine sko er gået i stykker. Oh, så tager jeg bare ninja boots på. Så er du snart et helt fuldt ninja set. Vi er jo også snart ved at blive fulde ninjaer. Ja, det tror jeg snart. Ej! Jeg kravler op ad en vejen, og lige når jeg kommer op, så står der en klipper og siger hej. Bum. Åh, nej. Hvor skal vi hen? Jeg har fundet en masse iron ore. Jamen, det er fremragende. Er der også et uld derovre? Jeg kan ikke lige se det endnu. Ui. Der er lige en på siden der. Det er der, jeg kom ind, tror jeg. Ja, det må det være, så hvis jeg render herover stik modsat. Den der. Så jeg er stort set i den anden ende af byen nu. Okay. Væk med den, og væk med den spawner der. Yes. Kunne vi lige få dem der væk? Bam! Væk med dig, creeper og skeletmand. Fire spec points. En til dem der. Ja, da. Okay, jeg tror, det er, fordi vi skal ind i nogle bygninger. Jeg tror bare ikke, vi kan overleve med bare at rundt på tagene, selvom det er det, der er sjovest. Åh, jeg faldt ned i vandet. Hallo, lad mig lige komme op af vandet her. Sådan. Ej, der er også flot nedefra her. Det skal da ingen hemmelighed være. Og det er et pænt vand. Ah, det er det. Er der noget lækkert hernede på bunden, måske? Nej, okay. Ja, jeg tror desværre, at ikke at jeg kommer særlig tæt på uldet den her gang. Hå, hvad er det? En mushroom! Der står en mushroom! Så kan vi malke mad. Hej, mushroom! Hedder du noget? Hvorfor står du herovre? Nede på bunden helt alene. Jeg var lige ved at kigge på en enderman igen. Det skal du altså passe på med. Er de er meget på fængen i de der enderman der. Det er de. De vil ikke have så meget opmærksomhed. Det vil de ikke, nej. Nej! Skubber mig. Du er med zombie. Okay, så der er en sø i midten. Tvivler på, det der. Må det ikke bare, vi skal ind i nogle af bygninger, og så at vi på et eller andet tidspunkt tænker, hey ho, der er der noget uld. Det kan godt være. Kan jeg komme op her? Kan jeg ikke komme op? Er der ikke et eller andet, jeg vil combine? Det den her. Mushroom, kan du ikke hjælpe mig op? Jeg beholder den her på lige nu. Kan jeg komme op her? Nej, hvorfor kan jeg ikke komme op med de der? Jeg kan ikke finde ud af at komme op. Jeg kan ikke klæde op med de her vines. Dine kravleegenskaber. Det er så dårligt tidspunkt, at de fejler på. Jeg hopper bare i stedet for. Der sker ikke så meget andet. Hvad kunne jeg ellers gøre? Er der ikke et andet sted? Der må da være et sted, jeg kan komme op. Altså, det kan ikke passe, at jeg skal være hernede, indtil du har fundet uld. Ah, nej. Jeg tror ikke, jeg finder uldet denne gang. Jeg tror, du kom så tæt på sidst, at nu lykkes det for dig. Det er meget sødt sagt. Det er din tur til at shine nu, Elgin. Jeg kan jo bare grave ind i det her tårn. Det er da meget nemmere, det gør jeg da.
Det tror jeg så er det, vi skal, fordi jeg tror, det, inde, det må være inde i den, de der tårne ulede af. Om et af det der parkour-tårn. Nå, og er du ikke... Du er ikke nået så langt. Du tager stille og roligt med fremskridt. Jamen, fordi jeg faldt ned. Nå. Så må jeg lige finde en måde at komme op på. Det er... Så får I lige mere parkour med mig. Så kommer der så bare zombie train herinde. Og nu falder jeg ned igen. Okay, kan jeg komme op her? Det kan jeg. Der. Herover. Ej, falder jeg ned igen. Ej. Er du noget skridt nærmere det uld der? Altså, jeg kunne godt lide, jeg tror jeg var det. Jeg synes ikke... Altså, jeg har ikke været død, lad mig sige det sådan. Men jeg har heller ikke fundet et sted, hvor jeg tænker, det er der. Det er der, ulet er. Oh, så jeg går bare rundt i nogle af bygningerne, og jeg håber på, at jeg lige om lidt støder ind i det. Og jeg har fundet redstone over. Det skal vi faktisk... nede ved den nye intersection, der var sådan nogle huse med nogle villagers. Og vi skal bytte... Jeg mener, det er en stack redstone over, så vi skal altså have en sidetouch på, som man også kan bytte sig til dernede. Og hvis man så samler en stack redstone over, så kan man bytte det til et eller andet godt. Man kan ikke huske, hvad det var. Om det bare var emeralds, eller om det var noget andet godt. Ja, okay. Nej! Ej! Ej, så... Jeg kan ikke komme op. 180 trick spider. Ja, du talte dårligt til bare... Nej! Er du stadig i tårnet? Ja. Åh, sådan der alien. Nej! Nej! Ui, ikke ham der. Okay, vi kan lige, ham kan vi ikke lide. Væk. Så høj var det. Det var rimelig nice. Ikke rammer skal det sådan. Det er... Haha. Ui, skal vi se, hvor ninja vi kan være her? Du. Ja, det er over sagt, det sker med ninja ting. Okay, det kan jeg godt se. Var ikke så meget ninja, som jeg lige havde troet. Jeg kom op! Gennembesejr! Nu ved jeg så bare ikke, hvor vi skal hen. Unbreaking, smite, protection... Øj, protection 4 bog har jeg lige fundet. Okay. Jamen, den kan vi smide på en masse godt stof. Vi har faktisk noget rimelig godt armor. Det var da en flævet bygning, den her. Der var bare en lang gang ind. Please sikre mig. Nå, lad os se. Nej, det var ikke dig. Det var en skeletmand. Nå, her. Ja. Lad os se. Jeg kan mærke, at det er den her bygning, det sker. Jeg graver mig ind i den her bygning. Så jeg håber, at dine mærkeegenskaber er rigtige. Jamen, det rumler inde i, så det må være den her vej. Indtil der sker der ikke så meget herinde. Men hvis jeg graver den der vej, kommer jeg så ind i en bygning? Ja, den der... Nej, jeg kommer bare ud i bygningen igen. Men kan man ikke komme ind i den her bygning? Ui, det giver mig svære stykker. Det er ikke så godt. Nej, jeg havde heldigvis lige lavet save. Om det er da meget godt, synes jeg. Det var lidt småheldig, ja. Ikke spider. Nej. Der er altså noget, der sprang i luften. Nu er vi tættere på hinanden. Ui, du løber bare ned mod midten. Jamen, jeg prøvede lige at komme væk fra de der... Eller jeg prøvede at fjerne spawner, og så kom der en creeper og sprang mig. Lad os se... Herovre har jeg været før. Der var jeg i sikkerhed. Sådan da. Derovre er du. Jeg har set Saki for anden gang denne episode. Så jeg... Det her er nok det område, jeg kan lide bedst indtil videre, fordi det er ikke så forfærdeligt svært. Der faldt en creeper ned fra loftet. Jeg forstår ikke, hvordan han overlevede. Okay, her har jeg været før. Okay, nu er vi... Jeg løber lidt i ring nu. Fundet en creeper head. En panic potion. Høj, hvad kan sådan en? Instant health 4. Resistance 3. Fire resistance og weakness 4. Okay, så det er bare sådan en ned, når man er ved at dø. Nej. Oh, der er hoppet jeg. Ja. Er du også heroppe i det tårn nu? Jeg er meget tæt på, hvor du står. Jeg er lige bag dig. Jeg er nede i et hul, men griber ikke spring lidt. Okay. Jeg prøver lige, der var nemlig en god PX her, som jeg lige prøver til, man kan skaffe. Nej! Okay, den er væk. Men er der stadigvæk? Er der stadig? Det er creepers. Der er stadig en creeper.
Gå nu væk. Ninja pants. Gå nu væk. Oj, lad mig lige få den her. Ha. Det ha. Er en kæmpe gåde, hvor vi skal hen lige nu. Ja, men jeg tror bare, vi skal ind i nogle af bygningerne. Jeg tror, det er vejen frem. Ja. Jeg har ikke kunnet se et andet, som jeg tænker. At det vil indikere, hvor der er han, altså. Der var jeg alligevel, jeg må smide en panic potion der. Ho. Der var pæn panik her. Det var der. I et lille ordspil også. Og det kan godt være. Fancy. Du ved, der er ting, jeg kan gøre rundt på her. Og lad mig komme væk. Der. Nu står jeg her. Det er lige før, det er i næste episode, vi prøver at finde det rigtige sted. Er det det? Ja, det tror jeg. Okay, jeg nakker lige dem her. Lige et sekund, så er jeg klar til at være færdig. Det er bare i orden. Se lige. Jeg vil gemme mig her. Det er her, jeg har det bedst. Så du kan lave en episk outro, hvis det er det. Jamen, jeg hopper lige lidt. Okay. Så episk den bliver. Jamen, mens Saki han lige slagter sig igennem det der, så vil jeg sige tak, fordi I så med. Yeah. Det var rigtig pænt af jer. Det var og rigtig pænt. Hvis I kunne lide afsnittet her. Jeg tror faktisk ikke engang, jeg døde. Der var ingen af os, der døde. Der var ingen af os, der døde. Det var kun gode tider, det her. Ja, Ninja Times. Hvis I kunne lide det, så smid det et lille like. Hvis I synes, at vi døde for lidt, så kan I jo smide et dislike, hvis det er det, det kommer an på. Ellers, så ses vi næste gang. Det gør vi. Hej.